Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg fortæller dig om denne støvle fra Vagabond. Her har vi fat i en super fed sneakers, lavet i hvid canvas og med plateausåler hele vejen ned. Og den har altså en god tykkelse, så der er altså noget godt og blødt at stå på, og man bliver lige lidt højere, uden man bemærker det. Det er lavet i gummi hele vejen hen og canvas på hele materialet heroppe. Det er en snørestøvle, så den kan strammes godt til på foden, så den sidder godt fast. Støvlen her kunne også fint bruges som konfirmationsstøvle til kjolen for lige at få et lidt mere råt look. Har lyst til at vide mere om støvlen, så spørg mig eller kig forbi.